idé. Hvor du så hovedet op, Nick. Det bliver nødt til at være real. Altså, hvorfor skal Jay have en telefon i hånden sådan her? Så hvor der mener, så bliver det bare så... Du prøver at lave den en, Nick. Helt klart. Ja. Ja, og du står sådan der. Det er sejere, synes jeg. Der er selvfølgelig en værdi for os at tage nogle nye billeder en gang imellem, så det ikke bare er sådan, at man ikke kører fuldstændig træt i at se de samme billeder i 10.000 vis. Nogle gange har vi brug for at have en stylist inden over en gang imellem, for ligesom at få lidt ny inspiration, eller andre gange, som bare sådan, okay, fuck det, jeg har haft den der ulvekåbe på, men nu tager jeg den bare på igen. Det er bare sjovt at lave, altså. Vi er et stort eksperiment. Hvis man kan bære det, og så synes, det er fedt, og har det godt i det, så fuck, hvad du var på, altså. Det. Personligt er jeg bare en kameleon. Jeg kan ikke være den samme version af mig selv hele tiden. Det synes jeg simpelthen er for kedeligt. Altså. Ja. Jeg klipper mig skaldet og få blåt hår og få langt hår og klippe det igen og have kæmpestort tøj på. Og så senere på den samme dag have et eller andet åle tight jakkesæt på. Ikke? Det synes jeg, det er bare sjovt ballade. Jeg klæder mig ud hver dag. Altså. Min stil er, jeg ikke har noget. For eksempel er jeg stadig ved at finde ud af, hvordan jeg skal rocke en flyverdragt. Den er lidt svær, men jeg er ved at være der snart. Eller træskoen, ikke? Det kan stadig også gøre. Sådan en Yonex-sæt der. Det er sådan nogle helt ømme farver, ikke? Ja.